Focus House, det er et fællesskab, et community for iværksættere og for folk med virkelyst og folk med idéer. Og det er et sted for folk, der har ressourcer, som de gerne vil sætte i spil, og så se resultaterne af deres ressourcer og deres idéer. Min drøm er at skabe et samfund, være medskaber af et samfund, hvor vi følger vores indre flow, hvor vi følger vores energi, og hvor at vi følger vores energi og vores indre flow, det er det, der strukturerer samfundet, og det er det, der skaber overskud til os alle sammen. Mennesker i Danmark kan blive selvorganiserende i grupper, i og med at den her struktur, den forbinder alle menneskers ressourcer med de behov og de idéer, som der er brug for at få udviklet og få manifesteret i samfundet. Så dermed får vi en ramme, hvormed vi ikke behøver at sætte nogle mennesker under administration, fordi folk de motiveres ud af deres selskabende, kreative impuls og lyst til at gøre lige præcis, hvad de brænder for. Kreativitet, inspiration, nye mennesker, indefra ud revolutionen. Det er nærvær, og det er engagement, det er passion. Så det her, det er faktisk, det er noget, jeg har drømt om. Jeg har drømt om at være i en gruppe sammen med mennesker, der gerne vil skabe noget, hvor man har det spændende sammen, hvor det er sjovt, og hvor der også er sådan en lidt større mening med det på sigt. Lige nu, der er vi en gruppe af entreprenører, der er samlet for at få nogle idéer til at manifestere sig, lave nogle apps, lave nogle webservices, men vi har også ambitioner om at lave noget større, som spreder sig ud til omgivelserne, til det lokale samfund, community. Vi har gang i nogle lidt mere ambitiøse projekter, som er lidt større, men det er sådan i første omgang, de har et kommercielt aspekt i sig, fordi vi har ambitioner om at skulle leve af det her. Det her sted handler for mig om en masse seje, kreative mennesker, som mødes og ressourcedeler det de brænder for inde i deres hjerte, og det de er gode til. We are a diverse set of individuals who are trying to find a very common goal or ground in our enterprising initiatives. We come from very different backgrounds, very diverse backgrounds, and I think the primary focus for all of us is to give an outlet to our enterprising nature in a manner that will create an engaging community that can be eventually recreated around the world. De typerne som er her nu individualister, de har forskjellige ressurser, og de ser nytten av samarbeid med andre, hvor de kan realisere seg selv og sine prosjektideer. Samtidig så vil de også kunne tjene til livets opphold. That it shouldn't be a place where we hold money, because its responsibility and role is to create or facilitate the creation of new companies. That's the viewpoint. We suggested 15,000 kroners as a basic salary, for instance. And if it's 15,000 and we are 7 people, that's about 100,000 kroners. So that would mean we have to, we need 1,500 members to pay this. Jeg har altid haft sindssygt mange idéer. I min umiddelbare venne- og bekendtskabssfære er der enormt mange idémennesker, og vi taler altid, og vi har altid problemer med ligesom at finde måder, hvorpå vi kan implementere og eksekvere vores mange rigtig gode tanker. Så det her er et sted for mig, hvor at folk med idéer og visioner får muligheden for at eksekvere deres idéer, og folk med de rette ressourcer og evner får en mulighed for at komme med i innovative processer. Karikeret set er det der, hvor at idéerne møder praktikken. Og det skisme, det er i virkeligheden der, hvor det bliver rigtig, rigtig interessant. Og det er den katalysator, som vi er, og som vi bør være, og som på længere sigt skal brede sig
til ikke kun at være her i huset, men at være en samlet bevægelse. Kollektiv intelligens, en ny økonomi, en ny måde at indrette samfundet på, en ny måde, hvormed vi kan få ressourcer i samfundet til at være fuldstændig flydende og selvorganiserende. En måde, som mennesker kan blive selvorganiserende på, så vi ikke behøver at blive forvaltet som ting.